Et andet ord for behersket. Krydsord. Jeg laver ikke krydsord. Nå. Hvorfor? Tidsspil. Modsat fodbold, mener du? Tror du ikke, jeg kunne se det på dig? De der knoklede hjulben. Masser af skader. Så det der ar, du har på knæet. Efter at du er blevet knæopereret eller sådan. Fodbold er det mest vigtige af det mindst vigtige. Nu må du ikke blive ophidset. Ej, du skal hellere finde et andet ord for behersk. Rolig. På 4 bogstaver. Slap. Slap? Det er sgu da ikke det samme som behersket. Nej, det er cool. Der kan du se. Det er derfor, jeg ikke laver krydsord. Cool er engelsk. Så er der ingen regler. I fodbold, der er der regler. Og der skal der regler til, for at tingene de fungerer, ikke? Det er derfor, vi er blevet betjent. Jeg ved nu ikke, om det er sådan en kærlighed til regler, der gjorde, at jeg søgte ind. Nej, det var mere rådenskaben. Whatever. Jeg laver bare ikke krydsord. Nej, det er cool.